velkommen til Midtjyllands Golfcenter. Jeg hedder Hans Larsen og ejer banerne her, hvor Midtjyllands Golfklub har til huset. Der er mange, der tror, det er dyrt at spille golf, og det er det egentlig ikke. Vi har to medlemskaber. Vi har et flexmedlemskab, som giver adgang når som helst til den lille bane for 125 kr. Om måneden. Så kan man så spille sig til, eller betale sig til den store bane for 175 op efter. Så har vi et fuldtidsmedlemskab, som giver adgang til alle områderne, hvornår du har lyst til, altså den store bane, den lille bane og driving range, for 300 kr. Om måneden. Hvis du er interesseret i at vide mere eller samle i priser, så gå ind på spilgolf.nu. God fornøjelse.